Hvorfor er kunstig intelligens vigtig i forhold til arbejdsmiljøet? Kunstig intelligens er centralt i forhold til emnet arbejdsmiljø, fordi det anslås, at halvdelen af alle nuværende arbejdspladser kan blive overtaget af kunstig intelligens i løbet af de næste 20 år. Det kan sammenlignes med dengang, vi gik fra landbrug til industrisamfund, men hvor maskinerne dengang overtog vores fysiske arbejde, så er de i dag blevet så avancerede, at de kan overtage meget af det arbejde, vi udfører med vores hoveder. Både i forhold til lavt uddannet og højt uddannet. Hvad kan et informationsmøde om kunstig intelligens og arbejdsmiljø bidrage med? En lønarbejder i landbruget i 1930'erne ville have gjort klogt i at sætte sig ind i, hvad det var for en udvikling, der var i gang. Og på samme vis vil det være nyttigt, at danne os et overblik over, hvordan kunstig intelligens er i færd med at ændre vores arbejdsliv, sådan så vi på et oplyst grundlag kan træffe beslutninger i forhold til virksomhedsstrategi, uddannelse, karrierevalg og strategier til gavn for det psykiske arbejdsmiljø. Hvordan kommer udviklingen med kunstig intelligens til at påvirke det psykiske arbejdsmiljø? Man kan sige, at ligesom et flyskrog indhylder os i moderne teknologi, så vil kunstig intelligens indhylde det moderne arbejdsmiljø. Og ligesom det kan være angstfremkaldende at svæve gennem luften, så kan kunstig intelligens også give anledning til usikkerhed. Blandt andet i forhold til et accelererende krav om omstillingsparathed og et grænseløst arbejdsliv, hvor vi hele tiden via vores smartphones kan kontaktes og udføre arbejdsopgaver, uanset hvor vi er henne. Men har man flyskræk, så kan man dæmpe angsten ved at sætte sig ind i, hvad det er, der nærmere bestemt foregår, når man ulrer afsted gennem luften. Og på samme vis, så kan man føle sig bedre til rette og mere i kontrol med sit arbejdsliv ved at sætte sig ind i, hvordan kunstig intelligens er i færd med at ændre vores arbejdskultur.